ikke med noget, det ikke. Sker du? Jeg skider. Hvad fanden vil du ikke, når du skider? Prøv lige. Nej, det må du ikke. Det må du ikke. Det må du ikke, Nilla. Det kan du ikke. Jeg kan. Det er selv bøde for mig. Du rejste op bagefter. Så skal vi sætte pølsen. Nej. Det er lidt godt. Det er hårdt. Nej. Nej. Hvad laver du, Nilla? Ja, god idé, Mads. Sådan der. Hvad er det her? Har du ikke noget tørt af røven? Så må jeg bare bruge den her. Godt. Nej, man. Jeg skulle ikke skrive sådan en klub i uge. Så bare vride den op. Ja, jeg skulle ikke nå. Så går jeg til den. Hvor kæft, hvor du stinker, mand. Lige til Nu skal ikke snakke for højt for 5 minutter siden. Hvad er det, der ligger der? Jeg tror sgu, det er lort, du. Den spiser jeg ikke. Hvad er det, der ligger der? Jeg tror, det er en lort. Jeg tror sgu, det er lort, du. Det ligger Hvis jeg. jeg græder og spilder. Ved du hvad, mand? Det var ikke med. Må jeg få min toiletpapir igen? Nej. Ved du hvad, mand? Jeg tror sgu, det er lort, du. Så bare så jeg til tid. Det kunne ikke engang, fordi det er Fuck, mand! Hvor kæft, hvor du skider, mand. Det broder bare. Nej! Det må jeg ikke. Jamen, det må jeg Du ikke. kan bare trykke det under det hjørne. Jeg ved det godt. Du kommer i kraftedeme med det lukkerpapir, man. Du er kraftedeme til det jo i evigheder. Du er kraftedeme, nu kommer med det lukkerpapir, man. Kraftedeme på 10. Fuck you. Det er kraftedeme ikke mere rigtigt. Hvad er det kraftedeme med? Kraftedeme lort i hovedet, tror jeg, man. Det kan kraftedeme ikke være rigtigt, det her, man. Hvad fanden har jeg gang i, man? Ordentligt meget hængerøv der. Ja, Hvordan, hey Mike. Hvordan tør du dig egentlig rundt? Hvordan folder du papiret? jeg folder det sådan her, dog. Og så skal det ligge pænt. Husk at bøje hjørnet ind. Ja. Sådan. Så gør jeg bare sådan her. Hvad er det der? det er... Hold kæft. Jeg har en tissekone. Jeg har en lille tissekone. Må jeg ikke slippe? Nej, det får du fandme ikke. Det er ulækkert. Vi skal have de lagt ud på video og pølse. Så, først arbejde. Gider du gå væk? Gider du gå væk, hva'? Nej, hvad laver du? Nej, hvad laver du nu? Gå væk med den der. Nej, hvad laver du? Nej. Hvad er det til? Det er gummihandsker. Til at pille lort ud rundt på mig, ikke? Hvad bruger det til? Den har vi haft op i halsen på Daniel 7, fordi han havde hemorrhoider. Sig farvel, Mike. Farvel, bye bye. Lidt tættere på. Sig bye bye.